Kan vi finde dig, hvis din kat løber væk? Det er meget vigtigt, at din kat står korrekt registreret ind i katteregisteret. For ellers kan vi ikke finde dig. Og i værste fald, ja, alle kan gå ind og så sige, at det er deres kat og registrere deres navn i stedet for, hvis den ikke er registreret derinde. Og endnu værre også, det kan ske, at den bliver aflivet eller går for ud af koldt vand, for det kan ikke finde hjem til dig på nogen måder. Så Rex er et godt eksempel på det. Den her mega søde unge kat, prøv at se, sød han er, var kommet ud og køre med en bil. En fantastisk dejlig dyrklinik, de hjælper henvender med at prøve at finde ejer, fordi han har faktisk et C i det ene øre i hvert fald, og en chip. Men der er ikke nogen, der står som ejer i katteregisteret, og så er den jo egentlig ejerløs. Men heldigvis fandt vi alligevel hjem til ham ved alle delingerne, og det er fantastisk. Men han har bare været heldig. Han kunne lige så godt risikeret det modsatte. Så en bøn til jer katteejere, det er, din dyrlæge skal selvfølgelig sørge for, at den bliver registreret. Det er også dyrlæger, men vi er altså også bare mennesker, og kan lave menneskelige fejl. Så I er nødt til også at hjælpe os lidt. Og man er selv forpligtet til at gå ind lige et dobbelttjek, at dyrlægen har fået registreret den, og at der er styr på det. Så gå ind i katteregistret og tjek, at du står rigtigt, med telefonnummer, mail og det hele. Fordi man har nemlig også kun 24 timer til at reagere på det. Hvis det er, at vi ikke kan finde ejer i for 24 timer, så er den også lovgivningsmæssigt ikke en ejerkat. Så det er altså meget vigtigt, at I står rigtigt derinde. Så en børn herfra, dels alle jer katteelskere, sådan vi undgår sager som Rex-sagen her, hvor man har svært ved at finde ejer, og alle katte kan komme hjem til deres ejer, og ikke gå for lyd i koldt vand, eller blive taget træt til beslutning omkring.